Prøv at fjolle noget mere. Prøv lige at vise det der mum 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 mum. Vi er på vintertur, og Hans er helt stivfrossen. Det er vi andre også. Det er vi for øvrigt også, ja. Vi prøver at lave kaffe, men vi kan næsten ikke holde varmen til det er færdigt. Og Hans han løber rundt her, og her er hans kælkebakke. Mu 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 mu. Hvad har du derinde i her? Hvad er det? Det var sådan en snekugle eller en græstot. Det er godt at også koldt. Der er minus 8 grader. Dorte, hun vil hellere til Bahamas, end hun vil til Norge. Jeg tror, vi har bestiller vinterferien.